God aften. Hjertelig velkommen hertil. Klokken er 17:30, og det er blevet tid til min ugentlige liveudsendelse lige her fra Vægttabsklinikken. Og det vi skal se på i dag, det er et ganske interessant psykologisk benspænd, lad os kalde det, som får flere kvinder til at tage på, end man sådan lige skulle tro. Og det der sådan lidt er i det, det er, at i det her benspænd her ligger, at man tror, at man spiser hensigtsmæssigt, vægttabsvenligt og sundt. Og det er netop derfor, at det er sådan lidt en fælde. Det er faktisk så vigtig en vægttabsfælde, at til at starte med, så var den en del af min kommende bog, Sunde Vaner i Overgangsalderen. Den røg så til siden til fordel for noget andet, lidt vigtigere materiale, men nu skal jeg ikke stå her og tale denne effekt ned, fordi den er virkelig interessant. Og jeg tænker, at du måske kan kende den fra dit liv. Det ved jeg i hvert fald, at jeg kan. Så lad os hoppe ud i denne uges liveudsendelse. Så der er en psykologisk effekt, det her benspænd her. Det hedder Health Halo-effekten, og det har ikke rigtig noget dansk navn, hvad jeg lige ved af i hvert fald. Halo, det er glorie. Og det går egentlig ud på, at vi overvurderer, hvor sund en fødevare er, ud fra en enkelt aspekt, ud fra en enkelt sund mærkning. Og det er lige præcis det her mærkning, du skal lægge mærke til. Fordi når vi går rundt i butikkerne og vælger, hvilke fødevarer vi skal have, så kan man tage en fødevare ned, og så står der noget som for eksempel sukkerfri, eller proteinrigt, eller økologisk, eller naturligt, eller hvad der nu ellers skal stå. Og så kommer vi til at tro, jamen fordi denne fødevare, den er sukkerfri, så er den også automatisk eller slankende. Eller fordi denne her fødevare, den er fedtfattig, så er den også nødvendigvis sund. Så vi kommer til at lave en kobling mellem en enkelt egenskab, og så får vi det sat sammen til, at så må den her fødevare være sund. Og vi gør det alle sammen. Efter jeg blev bekendt med den her mekanisme, der har jeg ufattelig mange gange taget mig selv i den også. Og jeg skal nok komme nærmere ind på, hvorfor det så er problematisk i første omgang. Men prøv lige at lytte med her en gang, for jeg har været rundt og samle en række af de her mærkninger, som helt automatisk kan få os til at tro, at en fødevare er sundere og mere hensigtsmæssig, end den egentlig er. Så prøv at lytte med her en gang. Uden tilsat sukker, højt proteinindhold eller proteinrig, naturlige ingredienser, økologisk, glutenfri, laktosefri, vegansk, plantebaseret, fedtfattig, sukkerfri, keto eller low carb, superfood, raw eller uforarbejdet, naturligt sødet, hjemmelavet eller håndlavet, ingen kunstige tilsætningsstoffer, fri for X, Y, Z. Jeg ved ikke med dig, men da jeg lige læste dem her op, så fik jeg sådan en følelse af, at alle de fødevarer, som jeg sådan visualiserede, jeg stod med, de var ganske sunde og hensigtsmæssige. Men det er de jo ikke nødvendigvis. Fordi de her labels her, som jeg lige nævnte, jamen de siger jo i princippet ikke rigtig noget om den samlede sundheds- eller vægttabsvurdering af en enkelt fødevare. Bare fordi en fødevare er økologisk eksempel, så betyder det jo ikke, at den ikke indeholder store mængder sukker, hvis det nu er det, man gerne vil undgå. Og bare fordi en fødevare er sukkerfri, så betyder det ikke, at den ikke indeholder en masse kalorier eller tilsætningsstoffer. Og bare fordi en fødevare ikke indeholder tilsætningsstoffer, jamen så betyder det jo ikke, at den ikke er kalorierig osv. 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 Så bare fordi den har den her mærkning her, det her label, så er det ikke ensbetydende med, at den er hensigtsmæssig lige præcis for dig. Og så kan du måske være, at du står sådan og tænker, jamen Gitte, hvad i alverden er problemet med det? Søger du ikke bare et problem, hvor der i virkeligheden ikke er et problem? Og man kan sige, hvis man bare lige ser det fra overfladen, jo, det kan da godt være.
det værste, der kan ske, det er, at jeg går og tror, at en fødevare er sundere, end den egentlig er. Men okay, herregud, hvad er problemet med det? Men der skal vi bare lige se på et andet lille sådan hjernetvist, lille psykologisk benspænd, som vi ellers går og laver for os selv. Og problemet er, hvis jeg bare lige skal starte med at sige, hvad det er, at vi får spist mere, end hvad godt er, lige så snart vi tror, en fødevare, den er sund. Fordi, og det er nemlig her, den her glorieeffekt her, den også kommer ind, fordi vi har det automatisk sådan, i hvert fald alle os, der har været igennem utallige slankeregimer og været med på, jeg ved ikke, hvad af forskellige sundhedstrends gennem tiden. Vi har fået sådan twistet vores overbevisning. De fleste af os har sådan en overbevisning, der går på, at jamen, hvis en fødevare er sund, så kan jeg også spise mere af den. Og hvis sund betyder, at den så er enormt kaloriefattig, så kan man sige, ja, så er der også noget om det, men sund betyder jo ikke nødvendigvis kaloriefattig, altså vægttabsvenlig. Og så er det, at den her effekt, den går ind og får os til at spise mere af de sunde fødevarer. Faktisk, og det er lidt vildt, så holder det sig således, at hvis vi har en sund fødevare... Nej, nu skal jeg lige formulere mig rigtigt, jo, så det giver mening i dagen. Det forholder sig således, at hvis vi har en kalorielav fødevare, en fødevare, vi tror, der er kalorielav, sund, den med mærket sukkerfri for eksempel, og så vi har en fuld fed flødeskumslagkage. Det er bare lige for at sætte sådan 2 ekstremer op. Så vil vi have en tendens til samlet kaloriemæssigt at spise mindre af den fuld fede flødeskumslagkage end den sunde. Fordi i det øjeblik, vi spiser den fuldfede kalorierige fødevare, så er vi godt klar over, at nu indtager jeg relativt mange kalorier. Men hvis jeg bliver snydt herover og tror, jeg spiser kalorielavt, så indtager jeg mere. Og så er det jo, vi har balladen. Så er det de her sunde mærkninger, sukkerfri, proteinrig osv., de ender med at få os til at tage på. Fordi en fødevare er proteinrig, betyder det overhovedet ikke, at den er hensigtsmæssig at spise. Tværtimod. Ikke at jeg har noget imod proteinbar for eksempel. Det er bare sådan et virkelig godt eksempel på noget, som sælges som sundt og hensigtsmæssigt, men særligt i overgangsalderen ikke er synderligt hensigtsmæssigt. Og nu skal jeg selvfølgelig alle proteinbar over i en kam. Men nogle af de tilsætningsstoffer og ingredienser, de indeholder, er jo med til blandt andet at forværre symptomer i overgangsalderen. Så summa summarum est, at de her sukkerfri, proteinrige, naturlige, økologiske, veganske, glutenfri, laktosefri osv. labels, de får os faktisk til at tage på, hvis vi ikke har den her sådan viden eller forbehold. Og selv sådan en som mig, som er meget bevidst, altså jeg ved jo, hvad der er i kvad min uddannelse og så videre, så ved jeg jo, hvad der er i maden, men jeg kan alligevel blive sådan til falds for det. Så jeg har en opfordring til dig lige her på falderebet. For uden selvfølgelig lige at sørge for at få hentet min gratis guide. Det er min første opfordring. Hent min gratis guide med 7 gode råd til vægttab i overgangsalderen inde på min hjemmeside. Men det næste det var, og nu tager jeg det lige frem her. Der. Næste gang du står nede i dit supermarked, der hvor du handler ind, og du står med en pose et eller andet, og du tænker, den her fødevare, den skal jeg have, fordi den er sund, den passer til mit vægttab. Så spørg lige dig selv, mener jeg, at den her fødevare, den er sund og hensigtsmæssig for mig, fordi den reelt set er det? Eller er der et eller andet ved pakken, eller labeling, mærkning, som gør, at jeg tror, den er sundere, end den i virkeligheden er? Og vi kunne gå enormt dybt med det her. Nu har jeg bare lige taget det sådan mest tydeligt, der hvor der står noget. Men sådan noget som farver og hvad der vises af billeder og så videre, det er også noget af det, der kan gøre, at vi faktisk får spist mere, end hvad godt er, fordi vi bliver snydt. Og det er klart, man kan ikke bebrejde, fødevareindustrien for selvfølgelig at gøre brug af de her knep. De er interesseret i at sælge. Men vi kan som forbrugere lige slå det kritiske blik til, og så være meget opmærksom på, hvad er det egentlig, der får mig til lige præcis at vælge denne fødevare frem for en anden.
Det var lidt om Health Halo-effekten. Jeg håber, du blev lidt klogere på den. Jeg synes i hvert fald, den var ganske interessant. Og prøv bare at bemærke, hvor mange fødevarer nu, bare i morgen, når du skal ned og handle, eller hvornår du nu handler. Prøv lige at bemærke, hvor mange af de her labels her, der er. Forhold dig kritisk til fødevarerne, og så se, gud, peanuts, ja, det kan da godt være, at de er sukkerfri. Men det er da ikke, fordi de ikke indeholder mange kalorier, eksempelvis. Godt! Hvis du er med på Vægtvinder, så kan du se frem til kl. 18, hvor vi jo virkelig skal have sagt farvel til de her uhensigtsmæssige spisemønstre, som får os til at spise, når vi keder os og stresset. Eller bare vil gerne vil hygge os. Vil have en pause. Og hvis ikke, jamen så går du jo glip af noget. Til gengæld, så er jeg tilbage næste tirsdag her live fra Vægttabsklinikken. God aften til dig. Hej hej.